Hallo alle sammen, og velkommen til endnu en ny video. I dag der bliver det simpelthen bare lige en video, hvor vi lige kommer til at sidde og julehygge lidt. Og det er fordi, det er første advent. Og det er meningen, at her hele december måned, der kommer første advent, anden og tredje og fjerde adventsvideoer til jer. Og i dag der bliver det juledekorationen til det, man skal bruge. Men vi skal lave sådan en adventsscen her, og der er simpelthen, været ude og købe fire lys. Jeg har købt ler. Jeg har været ude i haven og finde gran. Jeg har købt en masse små sådan nogle julekugler her, så vi kan lave lidt. Og så har jeg købt nogle andre små nogle her, vi også skal bruge. Så det vi egentlig skal starte med, det er, at vi skal starte med at lige have ordnet noget ler. Så det vil vi gøre. Og så kører vi egentlig bare stille og roligt. I år har jo været et hyggeligt år, et dejligt år. Vi har jo fået lavet en masse gode videoer. Jeg må hellere lige tage mine smykker af, så jeg ikke får ler ud over det hele. Hvor er det hyggeligt. Men jeg har fået fat i sådan et fad her. I sådan noget, sådan noget betonagtigt noget. Så jeg tænker egentlig bare, at vi lige prøver at dele den første herover i fire. Og så vil jeg da endnu en gang godt have lov at sige tak, fordi vi er over de 200. Det betyder jo så også, at der snart kommer til at være en giveaway. Og den giveaway, der kommer til at være, det bliver simpelthen sådan, at jeg den 4. advent udtrækker en til at, at få den pakke. Og der er ikke noget fancy system i det. Man skal egentlig bare gå ned og skrive en kommentar nede i bunden. Og så kan vi udtrække en. Og jeg skal nok komme lidt nærmere ind på, hvad det er, vi laver en giveaway på. Hold da, festival, mand. Det er godt nok noget hårdt noget. Det kan godt være, det skulle have været lidt varmere, det ler herinde, vi var gået i gang med det, men det går nok. Så tror jeg sådan set, at vi er ved at have sat leret på plads her. Så skal vi til at have pyntet det, men der går jeg lige hen og får vasket fingre en gang, så jeg kan helt smurt den. Så skal vi i gang til at lige have de her lys her på. Og der har jeg bare købt sådan fire standard adventslys her. Bare sådan nogle metalstænger med, så man kan putte ned i leren her. Så det gør vi. Til alle jer nye på kanalen, velkommen til. Det er ikke altid, jeg sidder og laver juledekorationer, men her på kanalen, der laver vi lidt forskellige. Personligt så kan jeg bedst lide, når man er ude i naturen og komme lidt på opdagelse og flyve lidt med dronen og sådan nogle ting, men det er bare ikke rigtig værd til det lige nu, så derfor der gør vi noget andet i stedet for. Og det er nemlig at julehygge. Hvor er det lækkert. Så fik vi sat de fire lys. Voilà. Og så skal vi til at pynte. Og jeg tænker egentlig først, at vi går i gang med noget gran her. Så det tænker jeg, at vi starter med. Og der skal vi egentlig bare lige have plukket ud. Nu prøver vi lige at starte med den gren her. Så ser vi lige, hvad det kan give. Og jeg tænker egentlig bare, at vi starter med at putte noget gran ind rundt i kanten. Det er i hvert fald den måde, jeg godt kunne tænke mig at starte på. Også det er noget hårdt lige at komme igennem det her, mand. At du sunshine. Så begynder det sgu at tage form det her lige pludselig. Til at lære derhjemme og tænker, at det er noget, man skal gå i gang med. Ved du hvad, mit bedste ord vil være at bare gå i gang med det. Hygge med det. Hvis I har en familie, så sæt jer ned sammen med dem og hygge med dem. Som jeg altid siger, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål til mig personligt, eller til min kanal, eller til et eller andet, jamen så spørg jeg jo bare. Jeg er jo altid åben for, hvis der er nogen, der har noget efter griseri med grannåle det her. Jeg var lige ude at finde en anden slags gran. For ligesom at prøve at spice det lidt op her, så det prøver vi lige. Prøv at se, om vi ikke kan få dækket lidt ind over her. Konen siger godt nok, det er kirkegårdsgran, men jeg synes godt det er meget hyggeligt. Det kan man godt smide med i det. Vi har det ude i haven, kan man sige. Alt gran, jeg har her, det er simpelthen noget, vi har ude i haven. Det spiller altså bare, man ikke skal tage ud og finde det alle mulige steder. Men at man simpelthen kan gå ud i haven og bare finde det, altså det kan jeg godt lide sådan noget. Det er fedt. Så begynder vi at hjælpe lidt på her. Granmæssigt i hvert fald. Sådan her. Så har vi i hvert fald fået granen på plads her.
Jeg kan lige prøve at vise den lidt her. Lige vippe det her lidt op. Sådan der. Jeg beklager det her over, det flikker lidt lige nu, men det er fordi lyset heroppe, det er tændt. Det skal nok stoppe lige om lidt igen. Det er lidt irriterende faktisk. Men sådan er det. Nå, men så skal vi have gang i noget med nogle kugler her. Nu prøver vi lige at åbne op for alle de her kugler her. Hvordan der? Så forsvandt det der flikken der. Og det er fedt det her med ståltråd på, fordi det er så lige lidt nemmere at have med at gøre. Så lige nogle af de små her også. Giver det sådan nogle små ligesom med blomster og sådan noget. Det ser faktisk hammer godt ud. Så kan vi lige blande et par stykker herover også. Og hvad er det, julehygger? Prøv lige at skrive ned i kommentaren, hvis I også julehygger derhjemme med jeres familie. Eller nu sidder jeg jo så og gør det her selv, men det var egentlig bare en lille første adventsvideo til jer derude. Jeg synes, det var meget hyggeligt. Så kører vi lige og laver lige sådan en lille flætning på den her. Og så kommer den lige herover. Bum. Jeg kører jo egentlig sådan lidt et hvidt rødt tema her med lidt sort på lysene også, kan man sige. Men det er meget hyggeligt, synes jeg. Det kan noget. Nu mister vi lige vores GoPro over. Det er altså en af de ting, der er i det. Nu er det ikke fordi, det skal handle om GoPro, men det overopheder faktisk, når det står sådan der. Det er jo heller ikke lavet til det. Så tror jeg faktisk, vi er ved at være der efterhånden her, stille og roligt. Nu tager vi lige de sidste, jeg har her. Så fik vi simpelthen lavet den her. Nummer 1, 2, 3 og 4. Nu skal jeg lige have ryddet op, og når jeg lige har ryddet op, så kommer der lige noget sygt lækkert b-roll her, tænker jeg. Hvor flot den er blevet. Så fedt. Og så lad os tænde nummer 1. Det er jo første advent for pokker. Og glædelig jul. Som lovet tidligere i videoen, så kommer vi til at give en giveaway på 4. advents video. Og det betyder egentlig bare, at hvis man enten i advents video 1, 2 eller 3 efterlader en kommentar, og det kan eventuelt være en kommentar, hvorfor man har brug for den her, jamen så laver vi en udtrækning i 4. video, og så fortæller jeg, hvem der har vundet i 4. video. Det her det er en selfie-stang fra Olanzi. Videoen er ikke sponsoreret. Jeg har selv været ude at købe den her. Den koster nogle 100 kroner, men det er lige meget, det har I fortjent derude, fordi at I følger med. Det der er i det, det er, at den er lavet sådan, at du bruger den til actionkamera, det vil sige GoPro eller alle dem, der bruger det beslag. Jeg kan lige lynhurtigt vise den her. Og det er min søde kone, der lige filmer her. Så tak til min dejlige wifi. Den er lavet sådan, at der sidder sådan en quick release heroppe i toppen, så du kan trykke på en knap, dreje den af, ligesom jeg også viste i noget video for noget tid siden. Så kan du sætte den på igen og klikke den fast. Det vil sige, at du kan tage GoPro af, og så kan du selvfølgelig inde på deres hjemmeside købe et hav af forskellige quick releases. Du kan løsne ringen heroppe i toppen, og ved du gøre det, så kan du åbne hernede. Nu skal jeg lige have løsnet den ordentligt her. Så kan du åbne for den hernede. Og så kan du faktisk lave en tripod ud af den. Du kan også, bare have den, slået sammen. Og så bruge den som en enorm lang selfie-stik. Den er rimelig lang. Jeg tror, den kan blive, jeg kan ikke huske, om det er 1,20-30-40 meter eller sådan noget, cirka deromkring. Jeg ved faktisk ikke, om jeg kan se det på kassen. Det er lige meget. Den kan i hvert fald blive enorm lang. Men den her, den vil jeg rigtig, rigtig gerne lave en giveaway på. Så skriv ned i kommentaren, og så tusind tak, fordi at I så med derude, og så ses vi bare til næste adventsvideo. God dag, god aften, hej med jer.